Hvad skete der med mine tænder? Nå, den her video... Nej, ikke noget. Der var bare et eller andet, der faldt udenfor. Nå, jeg har købt sådan 5 af den her for 10 kroner. Noget spar. Ikke. Prøv at se mine tænder. Lad os lige se, hvor blå den er. Det er faktisk længe siden, jeg har smagt den her. Og ja, og det er din skyld. Jeg lavede en mere video for dig, ikke? Og nu får du mig til at spise 5 af dem her. Det er sindssygt. Okay, den her video, gå hen og subscribe til Kulo Dead på YouTube. Hvis den her video er nogen andre steder end YouTube, så anmeld den video. Nå, men... Den smager sådan af... Hvad smager den af? Den smager af sådan farven blå. Jeg tror bare, jeg har noget i øjnene. Lav i chatten, hvis jeg skal lave en part 2 på dem her. Okay, farvel. Odette, du rører ved den subscribe-button nu. Og så subscriber jeg til dig, når du sender mig en besked.